der er gang i den, for du kommer til det slutter. Altså, du ser ikke stille, og der kommer hele tiden noget. Jongløren, wow, han er dygtig. Virkelig, virkelig imponerende. Jeg synes virkelig også, det var fedt, at kunne jonglere med tæerne. Altså, det var virkelig helt op at stå, ligge ned på ryggen, og det var virkelig fedt at se. Det var virkelig fedt, og man kommer virkelig julestemning af det. Jeg havde ikke regnet med, at der var så meget julestemning. Alt var rigtig sjovt. Det var så hyggeligt. Det er en oplevelse for voksne som børn. Jeg synes, det er virkelig sjovt. Det har været virkelig fantastisk show. Det har det virkelig. Altså, jeg kan 100% anbefale det. Det er absolut værd at gå ind og se.